Jeg hedder Michael Hansen, og jeg er drift- og sikkerhedschef på Statens Museum for Kunst, og har været det de sidste lidt over 20 år. Jeg blev ansat til at bygge den nye del af huset, som vi sidder i her, ikke? Tilbage i 94, og har været med til at lave alle installationer. Jeg står for bygningsdriften også, og jeg står især for den sikringsmæssige del af det. Og jeg har arbejdet sammen med Alux, efter vi havde et indbrud her, og så begyndte vi at sikre hele vejen rundt. Vi har jalousier rundt omkring vores samlinger. Og det har vi gjort, fordi det var den letteste installation, vi kunne lave på daværende tidspunkt i en gammel bygning, uden at det så helt forfærdeligt ud. Og det gælder for os om, det er jo at få lavet en skalsikring rundt om samlingerne, som skal opfylde de krav, som vi nogle gange bliver stillet til os. Det er jo klart, at rullegitre, som hver dag stort set kører op og ned, og når de har siddet der et vis antal år, så skal der jo ske et eller andet med dem. Men rent sådan funktionsmæssigt i dagligdagen, der fungerer det perfekt, ikke? Og vi får tilbagemeldinger til vores alarmsystem og alt sådan noget lignende, når vi kører med dem. De rullegitre og de håndværkere, der kommer fra Alux, det er jo helt perfekt samarbejdspartner, og de ved godt, hvad de har med at gøre. Og de kan sagtens få det integreret i vores bygning, så det ser flot ud. Jamen, Alux, det er jo en troværdig samarbejdspartner, som vi har stort set haft de sidste 15 år eller sådan noget lignende. Så man kan sige, at det har været et positivt bekendtskab.